Hej alle sammen, og velkommen til en video på min kanal fra nu her. Det er min første video på YouTube, og jeg skal react til en video her. Det er sikkert derfor, jeg klikker på min video. Jeg skal react til den her, Dude Perfect Bottle Flip. Lad os bare komme i gang. This is the second story bounce back. Okay. Oi. Water bottle flips are dead. We're done. Never happening again. And then you do something like that, you're like, let's go! Remember thinking, are you playing soccer and baseball? Huh. I'm bottle flipping. Det er skills. Lad os se færdig. Yeah, that got low. One flip's pretty cool, but not as cool as a slide flip into a barricade that flips her again, goes to a second tier, lands her, and sticks her right on the edge. Mange af jer kender sikkert godt So that's what I'm gonna try. kender godt Dude Perfect, men jeg kender også godt selv der, men den har jeg ikke set nogen selv med den. Og det er første video på YouTube, så jeg er nok ikke den bedste, men jeg håber, at jeg stadig kan lide min video. This is the longboard triple flip. Matching. The no looker. Godt lavet. Godt til det er sygt. Fuck, det er sygt lavet det der. Tell me that landed. Boys. Hey, bro, Godt kast. Jeg tænkte, hvis vi kunne gøre det i videoen. Jeg tænkte, hvis det var muligt at gøre det i videoen. Check this out. Det er til andet. Prøv at tænke, hvis det var bare noget, man gjorde det der lille kast op. Det ville være sindssygt vildt, ikke? Skriv det ned i kommentarfeltet. Og læg et subscribe, mens I kan. Så mens I skriver ned i kommentarfeltet, hvis I ikke lige subscribe og like videoen. Tusind tak. Skal vi skrive for jer. You always end a trick on a little railer, dude. Skills. This is the beard bouncing bottle flip. Here we go, boys. Skills. Rated. Look at this, skills. Jeg håber ikke, jeg får copycat for det. Well, as you can see, early stages of his training, we will continue and master the flip. I like the future of DP. I'm feeling good about it. Owen, I'm proud of you. Good job, bud. Can you say, this is the bottle flip? Sådan der. Sådan der, det. That was my arm. Finish her off. Fourth shot. Ellers godt det der. Skills. Ja, men som sagt, så håber jeg, I kan lide den her. Skriv i kommentarfeltet, hvis der andre gerne vil se en bare reactions. Jeg vil være nede på at spille her spil. Hvad I vil, bare skriv i kommentarfeltet, så skal jeg nok gøre det. Det bliver nok, jeg kommer nok til at uploade ikke særlig mange gange, fordi mine forældre er skilt, og jeg har kun det her setup ude hos min far, så det bliver kun sådan måske 3-4 gange hver en uge. Så det skal I lige vide. Måske kun
Måske kun 2 gange end 3 gange. Det kommer lige an på, hvor meget tid jeg har. Ja. This is the double flip slider. Det var sindssygt. What's up, guys? Thanks for watching. Jeg ser ikke outroen, fordi jeg er bange for at få noget copyright. Tusind tak for at have set med på den her video, og en lille sekund. Peace.